Hvad synes du om, at alle mennesker ikke har ret til lægehjælp? Altså hvad jeg personligt synes om, det vil jeg ikke så gerne svare på, men jeg vil gerne svare på, hvordan vi her på Institut for Menneskerettigheder synes om det. Det er selvfølgelig problematisk. Ja. Og det er jo problematisk på op til flere forskellige niveauer. Fordi det er jo ikke kun et spørgsmål om, altså det er jo et spørgsmål om, at de fleste mennesker, som ikke har adgang til lægehjælp, er mennesker, som på alle mulige andre måder også står for nogle udfordringer. For eksempel inden for handicapområdet, der er personer med handicap, er på verdensplan en af de fattigste minoriteter, man kan finde i verden. Og derfor har de ofte heller ikke adgang til lægehjælp, fordi det i nogle lande kræver, i mange lande kræver, at man har økonomi for at kunne blive tilset af en læge, hvis man har behov for det. Det har personer med forskellige handicap jo i særlig grad behov for at kunne få den nødvendige lægehjælp. Så det er naturligvis rigtig problematisk. Ja. Hvordan synes du, at også i Danmark skal hjælpe de lande, der ikke har ret til lægehjælp? Altså først og fremmest, så altså vi arbejder jo her på Institut for Menneskerettigheder, der arbejder vi jo nationalt. Og vi arbejder også internationalt. Og den måde, som vi arbejder på, både nationalt og internationalt, det er ved at samarbejde med en masse interesseorganisationer og NGO'er, altså non-governmental organizations, det vil sige, det er organisationer, som er uafhængige af staten, som ikke har politiske interesser, eller som ikke er hængt op på et statsligt system, men kan arbejde uafhængigt, politisk uafhængigt fra staten. Og dem er vi i vores arbejde 100% afhængige, fordi det er dem, der har den nødvendige ekspertise inden for området. Som for eksempel, når vi her i Danmark skal... Jeg arbejder både i ligebehandlingsafdelingen i det, der hedder handicapteamet, og så arbejder jeg i uddannelsesafdelingen, hvor jeg arbejder med undervisning og tager imod elever som jer osv. Når jeg sidder i handicapteamet og arbejder der, så arbejder jeg udelukkende med handicapkonventionen. Og hvordan Danmark får implementeret handicapkonventionen, altså hvordan Danmark er i stand til at efterleve handicapkonventionen. Og der er flere forskellige områder, hvor man kan sige, at personer med handicap ikke får den nødvendige lægehjælp, som de har behov for. Og vi behøver ikke tage til Afrika for at finde problemer på det område. Man kan sagtens blive i Danmark. Vi har rigtig mange problemer i Danmark med at leve op til handicapkonventionen, for eksempel blandt mange andre konventioner. Hvis vi skal på Institut for Menneskerettigheder ændre ved den situation, at nogle mennesker ikke får den behandling, som de har behov for, så er vi nødt til at bruge den ekspertise, som for eksempel Dansk Handicapforbund ligger inde med. Så derfor så holder vi møde med Dansk Handicapforbund, fordi de ved, hvad det er, der sker ude i de enkelte kommuner. De ved, de har medlemmer, som sidder med problemerne. Så derfor så er det er helt centralt for, at vi kan udføre vores arbejde, det er, at vi er i kontakt med de forskellige organisationer. For eksempel, hvis homoseksuelle mennesker i Bulgarien ikke har adgang til deres læge, fordi de bliver diskrimineret, eller fordi de bliver mødt med fordomme osv., så er vi nødt til at have fat i den bulgarske NGO, som arbejder med, eller interesseorganisation, som arbejder med homoseksuelle i Bulgarien. Fordi de ved, hvor problemerne er henne. Så man kan sige, det er sådan helt overordnet set den måde, vi arbejder med, for eksempel retten til lægehjælp. Men nej, altså der er stadigvæk flere forskellige områder, så vidt jeg er informeret, hvor vi halter bagefter
i Danmark. Altså for eksempel, jeg kan komme med et eksempel senest. Jeg sidder og laver en undersøgelse lige nu af forældre, der venter børn, eller venter et barn. Og i Danmark, der har man jo den tradition, der har man de regler, at man får tilbudt det der hedder en nakkefoldsscanning i uge 14 af graviditeten, hvor man kan med relativt stor sandsynlighed finde ud af, hvorvidt det fosteret har Down-syndrom. Og det er i Danmark en praksis, man har, fordi man helt åbent fra politisk hold er interesseret i, at der bliver født så få personer med Down-syndrom i Danmark som overhovedet muligt, fordi det er en uønsket personlighed, eller det er et uønsket handicap, som vi helst gerne vil udrydde. Det er problematisk på alle mulige forskellige måder. Så der kan man sige, at adgangen til sundhedssystemet, lige hvad det angår, er problematisk. I Sverige og Norge, der har man den anden praksis, og i Tyskland også, der har man den anden praksis. Der ser man positive ting ved Down-syndrom, som gør, at man ikke fraråder folk at få et barn med Down-syndrom. Men understøtter det, at man for eksempel kan få et barn med handicap. Okay. Og hvis man som forældre i Danmark vælger ikke at få en abort, og vælger at få et barn med Down-syndrom, så har man meget dårlig adgang til det offentlige system. Så er der meget lidt støtte, kan man sige, til de behov, som man nu har som familie med et barn med Down-syndrom. Og der er derunder går sundhedssystemet selvfølgelig også. Ja. Det er jo fordi, de har et anderledes sundhedssystem, end vi har i Danmark. Altså vi har jo et system i Danmark, vi har jo det, som man kalder for en velfærdsstat. Vi betaler skat, alle betaler skat, så alle er i stand til at få lov til at få den lægehjælp, som de behøver. I princippet. Ja. Og så handler det selvfølgelig nogle steder. Der er nogle lande, som vælger at have et andet politisk system og et andet skattesystem, som gør, at der simpelthen ikke er råd til, eller de simpelthen ikke prioriterer, at alle skal kunne komme til lægen. Det vil sige, at det er ofte kun folk, der har penge, og har nok af dem, som har adgang til lægehjælp. Og rigtig mange fattige, som ikke har adgang til lægehjælp. Ja. Hvad tror du er konsekvenserne for de mennesker, der ikke kan komme til lægen? Jamen det kan jo helt lavpraktisk kan det jo handle om liv eller død, kan man sige. Det kan jo have den konsekvens. Hvis man har en livstruende sygdom, eller hvis man har en sygdom, som ikke bliver behandlet, og som så på sigt kan blive livstruende, så kan det jo, og hvis man ikke får den nødvendige lægehjælp, så kan det jo i værste fald have den konsekvens, at de bliver rigtig syge og dårlige, og trives dårligt, og får et svært liv, eller de i værste fald dør, og muligvis efterlader nogle børn, som forældreløse, ikke? Jo.